Åh, oh, det er sådan her. Der starter jeg på E-strengen, den øverste streng, tykke streng, tredje prik. Og der slår jeg så fire gange, så den siger 1, 2, 3, 4. Anden prik gør det samme. 1, 2, 3, 4. Nedunder også 4. 1, 2, 3, 4. Og første prik også 4. 2, 3, 4. Så gør jeg det igen. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3, 4. Og til sidst gør jeg de to første steder en gang til. 1, 2, 3, 4. Det er stedet, der kommer sådan en lang tone og siger 2, 3, 4. Og så kommer melodien, den der velkendte melodi der, som keyboard spiller. Og der går I så herned. Det er samme toner, som i verset, men spiller I så bare, hvor de siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så tilbage til verset. Det var omkvædet.